Hej nu, det er Comgenia, og velkommen til Truck Building Simulator, hvor jeg håber, at jeg stadig er mindst lige så fed, som min er. Fordi jeg aner ikke, hvad der skal til at ske, så jeg håber, at den bliver god. Det her spil er ikke ude endnu. Det kan godt være, at den kommer. Den kommer ud den 10. maj. Hvornår videoen kommer ud, det ved jeg altså ikke. Jeg optager det den 7. maj eller noget af den stil. Og jeg skal lige sige, at jeg tror, at det her bygger på en eller anden tv-serie, for det er lavet i samarbejde med Discovery Channel. Det hedder Diesel Brothers Truck Building Simulator. Diesel Brothers Truck Building Simulator. Så det er det, vi har, ikke også? Så prøv at se, hvad vi kan. Lige nu har vi 0 trucks her. Men det er også det, det handler om. Truck Building Simulator. Det hedder ikke... her er der en truck simulator. Så ingen af, hvad vi skal lige nu. Storage area. Delivery area. Alright. Har vi nogen penge? Vi har 20.000 monetas. Må det ikke første... Er der ikke rigtig været noget, der fortæller mig, hvad det går ud på? Lad os prøve at bruge computeren her. Så vi prøver orders. Tutorials. How to move... Traits. Unique hero. Empower your team. Har vi team? Oh god, der er alt muligt her. Det er meget fint der. Men hvad er formålet lige nu? Hvad er det vi skal? Fordi det er ikke fordi der har en bil eller noget her. Jeg har 0 fans. Jeg har 0 fans. What? Det går altså ikke. Vi skal have en bil. Okay, så tænker jeg, vi skal købe en bil til starten, ikke? Vi kan ikke klikke på noget af alt det her. Så må ikke vi gå ind i orders. In today's so you learn how to pick the best quest and what to do to end it. Okay, så der er quest med i spillet. Okay, så vi går ind. Tager en quest. Ja, ja. Okay, ja. Ja. The deadline, the budget. People sometimes want. Ja, ja. Okay, jeg tror vi kan finde ud af det. Okay, så der er den her quest. Det næste der. Order difficulty. Welcome to the diesel. It's crucial to understand the basics of working in a garage. Okay, så vi, okay, så den her kører vi nu. Og så lærer vi lidt om spillet. Er det det? Der var den! Den er mega grim! Der er ikke engang nogen motorhjelm på! Kan vi høre noget musik? Er det dig? E to turn off. Ah, dejligt. Vi kan godt lige se, om der er noget andet. Classical? Nej, det der er copyright på. Off! Off! Vi kan ikke have det der musik kørende, hvis der er copyright på, vel? Så det bliver der ikke noget af. Så vi har den her. Deadline, date, unnoted. Så er der ikke nogen deadline på den her. Det er meget godt, for tiden går derop. Press tab to show details. Hvad skal vi her? The tool orders are extra rewarded. Nice. Get screwdriver. Okay. Use highlight tool to locate. Hvor er highlight tool? Hvad er highlight tool? Øjeblik. Highlight tool. Highlight tool 1. Der sker ikke noget. Der sker nada. Hvor er min skruetrækker igen? Okay, der må være et eller andet sted. Det er ikke en skruetrækker. Det der er ikke en skruetrækker. Jeg ved godt, hvordan skruetrækker ser ud. Det er ikke en skruetrækker. Hvorfor har man ikke altid stof et eller andet sted? Men hvorfor står der highlight tool? Er det i det der måske? Det skal ikke sige et af highlight tool. Highlight tool. Jeg tror, det er, når vi har den i hånden, måske. Jeg har fundet ud af, hvordan highlight tool virker nu, ikke også? Prøv at se her. Der sker ikke noget. Der sker noget derovre. Okay, så det er highlight toolet. Så det, okay. Det fungerer fint. Så nu skal vi tage skruetrækkerne. Det er ikke en skruetrækker, det der. Det der, det er en skruemaskine. Hvis der er noget. Ja. Okay, så to-do-listen kan vi få frem det. Unscrew and unmount front left door. Okay, så det, vi skal unmount den her førerdøren. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Vi åbner den. E to close door. Vi finder ud af det, ikke også? Der er nok noget her. Screw, unscrew. Og skal vi scrolle det der? Oh god. Oh god. Skal jeg bare skrue løs, eller? What? Hvad er det, jeg skal... Hallo? Det her, det er venstre dør, det er vi enige om, ikke? Unscrew and unmount front left door. Okay, it's gonna... How to unmount the part and how to use the sandblasting and painting. I don't even know, man. Ja, muligvis har vi fundet det. Vi har fået en skrue ud af døren nu, ikke også? Den her unscrew door, I'm doing it. Vi gør det. Følger døren tager af nu? Har vi det nu? Press E to open door. Har vi gjort det? At... Hallo? Har vi... Unscrew and unmount front... Hvordan unmounter vi den så? Okay, så det næste skridt er, at vi skal lade unmount den. Screw door, det vil vi ikke. Vi har unscrewed the door. Nu skal vi unmount den. Må ikke, vi skal lægge den her på en eller anden måde? Det er jump sprint camera lock on button. Kan man ikke lægge den væk på en eller anden måde? Kan man ikke lægge den væk? Nu kan lægge den herovre igen. What? Det er ikke meget hjælp, man får her. Open door. Det kan vi ikke nu, fordi nu har vi unscrewed den. Okay, tilbage til tutorialsene. Okay, prøv at se her.
Så man gør sådan her. It's gone. It's gone now. Og så kan vi gøre et eller andet. Press E to pick up front left short door. Arton Sterling. Har vi gjort det nu? Vi har gjort et eller andet. Hvad står der der? Hvorfor vil den vise mig noget med trailer nu? What? Skal vi ud og finde traileren? Hvordan? Nu har vi lige døren her. Hvor lægger man en dør hen her? Jeg tænker, at den skal males eller et eller andet. Transport. Ja, den skal... Det er jo der. Tadam! Vi har gjort noget. Vi har gjort noget. Hvad er næste skridt så? Unscrew and unmount right door. Okay, det kan vi... Nu ved vi. Nu har vi styr på det. Jeg prøver at se, om jeg kan være lige så hurtig her. Vi lukker den. Jeg tror, den skal være lukket. Se, ja, her. Unscrew door. Jeg ved ikke, hvordan man skruer den igennem døren her. Men det her ting, det er det, vi gør, ikke? Så dukker vi sådan noget. Like sådan der. Nemt. Nemt. Væk med dig. Okay, så hvad er der? Tager vi den der. Yeah. Og ready for transport. Jeg ved ikke, hvor det skal hen, men nu, det er over, ikke også? Det er der, vi transporterer til. Vi skal prøve, det bliver ridset. Okay, hvad siger den så? Open map and go to scrapyard. Okay. Det er map, det er scrapyard. Offroad race, playground, drag race. Der er en mulig fede sted, vi skal til. Okay, ja, jeg vil gerne til scrap. Det er de samme, som har lavet Car Mechanic Simulator og sådan nogle spil. Så hvis det ligner en lille smule det, så kan I gætte, hvorfor, ikke også? Okay, så lige nu leder vi til synlighederne efter en kø, en motorhjelm. Det der, det er en kofanger. Det der, det ved jeg ikke engang hvad. Det ligner en ørn. Det ligner en ørn. Vi skal bruge en kofanger. Eller vi skal bruge en motorhjelm. Hvad er det der overhovedet? Parts. In the lab, you learn how to analyze parts you find in a scrapyard. There are four important things in the junkyard. Quality. Okay, det vil vi nok gerne have. Det er nok ikke super frisk, hvis det ligger herude. Jo. Men jo lavere kvalitet, jo billigere den selvfølgelig. Okay. Rolig nu. Vi skal finde en motorhjelm. Du har ikke nogen motorhjelm heller, så er vi jo lige vidt, ikke også? Det er en rusten dør. Okay, så det kan godt tage altid der. Hvad er det der overhovedet? Hvad er du? Flatline right? I don't even know. Hvor stort er det her, mand? Okay, lad os prøve at se. Det må være her et eller andet sted, ikke også? Chuck's Auto Service. Hvad er du overhovedet? Du er et eller andet der. Okay, hvad er du for en? Ikke sådan en. Du er heller ikke sådan en. Se, vi leder efter Hood at Hood to Bucket. Så vi skal finde en motorhjelm og lægge den i vores spand, ikke også? Det er sådan, man gør. En fælge. Hedder det en fælge eller en fæl? Hvad er det der? Original front. Hvad? Tog jeg den nu? Nej. What? Jeg tror, jeg tog den. Okay, det er overhovedet ikke den, vi skal bruge. Premium Hood RMR Design Arton Sterling. $516. Okay, det lyder som den, vi skal have. Kan vi se, den er kun 10% kvalitet. Det er udenbart lavt, ikke også? Add to cart. There we go. Okay, går vi så over til Chuck her, eller hvad? Hvad var det, han hed? Hey, buddy. Jeg er klar til at købe stof. Then you learn how to buy valuable finds. And what if you don't like it anymore? Okay, det ser nemt nok ud, ikke? Det ser nok ud. Alt det der. No, det skal vi ikke have. Det der skal vi ikke. Vi skal have den der. Det er det, vi er kommet efter. Ikke også? Tror vi. Are you sure? Jeg er næsten sikker. Okay, vi har gjort det nu. Så nu går ud fra, at vi tager hjem. Put hood on the trailer. Hvad er sådan trailer? Hvad for en trailer? Hvor er map? Det var herinde. Det er garage. Du skal ikke kalde min bil for en trailer. Hvis der er noget, det ikke er, så er den trailer. Okay, okay, kommer de så herover? For der var noget sådan delivery area. Jeg bliver sagt nej herfra. Det er ikke der, de er. Hvor er min hood så hen? Hvad står der her? Put hood on the trailer. Put hood on the trailer. Hvor er mit hood hen? Jeg har lidt troet, den ville ligge herover, ikke også? Og vi er tilbage igen med vores hood. For jeg fandt ud af, at den her, den står også over. Hele den her transport ting, den står der, hvor du er. Så den stod også over ved scrapyarden. Med de to døre i øvrigt. Så jeg kunne bare lægge den her op på. Og så har vi den. Så har vi den. Så nu kan du være der. Rød betyder, vi er for langt væk. Det er jeg. Skal du skrue til, eller sidder du bare der nu, eller? Screw hood. Right mouse button. Sådan den der. Og den her. Nemt. Der må der være to herovre også, ikke? Har vi gjort det, du? Jeg vil gerne ud og køre den her bil. Jeg kunne godt, fordi det er meningen, at vi sådan skal køre og køre løb og få fans og alt muligt. Put hood on the trailer. I have done it. I have den her kamp, den der. Put hood on the trailer. Du skal ikke kalde min bil for en trailer. Ja. Er der flere steder, der skal skrues, eller? Each closet. Jeg føler lidt, at vi har gjort det spil, man nok ikke kan. Mindre det her ikke er en trailer.
Det er en trailer. Hvad er det for en? Unscrew fender. Det skal vi ikke have noget af. Unscrew hood. No. Se, man kan lock den her. D'er. Så burde vi kun kunne se det, som den hører til. Så vi har gjort det nu, føler jeg lidt. Jeg føler lidt, vi har gjort det nu. Tak. Okay, velkommen til sandblæs-teltet, hvor det er meningen, vi skal sandblæse de her ting, tror jeg. Vi put hood on the rack. Fordi vi er nået hertil. Vi skal put hood on the rack her. Han har gjort det. Så går ud fra, at vi skal samle den der Grand Sam Blasting Pistol. Og så blæser vi alt det her rust af. Er klar? Refill your tank. What? Hvordan gør vi det? Hold E to release the valve and refill the tank. Ah, okay. Sådan der. Ingen er om det er sådan, at man gør i virkeligheden. Men det er det nok. Jeg tror, at det her kan bruges til både sådan at blæse og fjerne rust, men også til at fjerne lak. Sådan der. Så hvis vi vil have en anden farve på vores bil på et eller andet tidspunkt, så er det sådan, at vi gør det. Så er sådan, se hvor fint den bliver nu. Look at this. Den bliver beautiful nu. Hvad med den anden side? Er den lige meget? Den anden side lige meget. Okay, vi gjort det nu. Sandblast hood, det har jeg gjort spil. Skal ikke sige, at jeg ikke har gjort det, fordi det føler jeg virkelig her. Put hood on the trailer. Vi har gjort det. Vi har gjort det. Put hood on the trailer. Overlapping something. Der står den fint. Okay. Open map and go to painting. Så nu skal vi male det. Okay, for at male den, skal vi tage den. Og så sætte den her. Part painting progress. Kan vi se, hvad farven er? Take painting pistol. Det er så den her. Så skal vi fylde den op her for min. Hvad står der? Choose the proper color. Hvordan ved jeg, hvad for en... Right, left mouse to select the color, right mouse for cookie fold. Okay, det er... Jeg ved da ikke, hvad den rigtige farve er. Den skal jo have samme farve som døren, ikke? Det ved jeg da ikke. Flake. Må ikke, det er en solid. Use color, select color. Hvad jeg ved det ikke. Okay, så fylder vi den op her. Den er limegrøn, den her. Passer det ikke meget godt? Ligner det ikke meget godt, det der? Paint Hood Christy. Hvad for noget? Christy? Er det så ikke det her, eller? Ja, den er for lys, den her, den, ikke? Paint Hood Christy. Må ikke, der er en farve, der hedder Christy, så? Øjeblik. Bright Green. Free Speed Screen. Salem Forest Green. Green. Det ved jeg da ikke, kan jeg søge, eller? Bright green, green. Zucchini. Racing green, rødden grøn. Hvem var en farve, der hedder rødden grøn? Det var ikke bare den, der hedder grøn. Bright green. Hvordan skal jeg vide det her? Vi tager den der. Lush. Jeg tror, det er den her, vi skal bruge, tror jeg. Det er den her, vi skal bruge. Hvordan kan jeg gøre den større? Part paintbrush? I don't know. Nu maler vi det her. Og det bliver skønt. Alle synes, det er fantastisk. Alle glæder sig til at se det færdige resultat. Hallo, mal lige der, mand. Ah, det er genskin. Lige nu ligner det ikke, at jeg maler noget. Lige nu ligner bare, at jeg øver herværk. Det her ligner bare, at jeg tagger den her helt vildt. Det kunne lige så godt have været et S-tog, det her. Part painting progress. Hvorfor bliver den med at sige 0? Det der tættere på. Det er overhovedet ikke 0, det der. Er den rigtige farve overhovedet? Øjeblik, vi kan lige sætte den her. Part is overlapping, jeg vil se. Det er ikke den rigtige farve, kan I se det? Det ligner altså meget godt der, hva'? Det er det overhovedet ikke. Øjeblik, vi skal få den rigtige farve. Okay, vi er tilbage igen. Problemet var, at den farve, den godt kunne tænke sig, at jeg malede mit nye motorhjelm med her. Det var ikke den samme farve som døren. Se, døren har den her farve, men den her skal være Christy, som er den her farve af en eller anden årsag. Det havde jeg ikke lige gennemskuddet. Det skal nok blive godt. Se, nu nærmere. Den siger, den er færdig nu. Den er ikke helt pæn, vel? Der er lige noget D'er. Er vi good nu? Er vi good? Put hood on the trailer. Vi har gjort det. Vi kan sætte den her tilbage. Altid sæt værktøj tilbage, når du har brugt det, ikke også? Men mindre det er dit eget værktøj, så kan du godt bare smide det et eller andet sted, som jeg gør. Sådan der, mander. Okay. Take front left door from the trailer. Det er den her. Skal du så også males nu? Hvad for skal den? Paint front left door, Christy. Den skal også males. Nej, refill. Det skal også males. Okay. Så vi giver den her bil en forfærdelig farve lige nu. Den havde en forfærdelig farve, da den kom ind, og nu gør vi den værre. Det er sådan, vi laver penge nu. Jeg ved ikke, om vi har dækket til her, eller om vi får malet vinduerne også her. Men ved du hvad? Jeg har på fornemmelsen, at vi ikke kommer til at køre rundt i den her bil særlig meget, fordi Jesus Christ, den bliver nasty. Vi gør vores bedste. Done. Vi har gjort det. Check den ud.
check it out. Den er faktisk blevet meget fin. Den er faktisk blevet okay pæn. Jeg tror, vi er færdige med den nu. Jeg har lige tænkt mig at stille den her herover. Jeg tænker mig at stille den pænt her. Hvad nu? Hallo? Der er der en mander. Okay, så vi lader den der nu. Hvad siger den så? Finish order. Det var nemt nok, og så går vi herind. Siger E, finish order. Finsk order. Vi har lavet 14.000 penge. Fans change. Betyder det, at vi har fået fans nu, eller? Skulle vi ikke have noget at køre? What? Vi kan... Jeg skal da... Jeg vil da køre i den. Okay. Så jeg går ud fra, at der kommer en ny order så nu, ikke? Ny order. New order. Unlimited. To-do list. Buy new bed for short cab. Okay. We already know, you know, the base. It's time to get to the real business with a bit more advanced ones. Okay. Så den her skal vi bestille nogle dele hjem til. Okay. Nøj, hvor er den grim. Den er helt vildt mandig, den her. Okay, det her skal vi gøre noget ved. Det der, det går ikke. Den har en helt vildt underlig farve her. Det er rust, det der. Okay, rolig nu. Så hvad siger den? Buy a new bed for short cap Arton Sterling. Okay, vi skal have en seng til den. Part shop. Buy. Nej. Det der behøver jeg ikke nogen tutorial for. Det har vi helt styr på. Oh god. Body. Bed. Yes, new bed. Er der nogen... Arton Sterling, this one. Den her skal vi have. Okay, hvad gør jeg så? Den er også markeret der. Hvordan gør vi? How I buy? Buy? Are you sure you wish to buy? Yes, 100% sikker. Sådan der. Okay. Der var en ting mere, vi skulle købe, var der ikke? Øjeblik. Det er buy new roof rack for short cap. Arton Sterling. Okay, roof cap. Buy. Det må også være body, ikke også? Roof cap. Hallo. Cap, there we go, man. Arton's ting. Er den her Arton Sterling? Er den her? Jeg håber lidt der. Nå, den her ikke også. Hvordan køber vi den? Hvordan ved jeg, at det er den her, jeg køber? Vi har penge til det. Buy regular for Arton Sterling. Yes. Whoop. Deliver to your storage. Så den kommer til at være... Delivery area. Okay, buy a new roof rack for sure. Det føler jeg lidt, jeg har gjort spil. Okay, vi fokuserer på de andre ting først. Det er for sikkert, fordi den ikke er kommet nu, ikke også? Det var bare sådan en der, vi skulle købe. Oh my god, det var bare den her, vi skulle købe. Det var bare sådan en der, vi skulle købe. Vi kan købe to. 346, 283. Tag nok den her, skal I se. Den er alligevel ikke federe, vel? Tag den her. Goddammit. Kan jeg så sælge den anden, jeg købte? Jeg købte den anden med en fejl, jo. Det tæller ikke så. Kan vi sælge den så? Sell parts. I don't know. Okay, jeg tror... Se. Okay, den er allerede kommet. Okay, vi venter på den anden nu, eller? Okay, så nu har vi gjort det der. Unmount hatch. En om, hvad en hatch er. Men jeg går ud fra, at vi skal bruge vores den her, ikke også? Jeg går ud fra, at vi skal bruge den her. Og så går ud fra, at det er bare den her. Er det ikke? Det er hatchen der. Okay, så det er... Den her, tror jeg. Bomber? Nej, det er ikke... Det er ikke den. Prøv at se her. Låser vi den her? Sådan. Okay, der sker noget der. Unmount. Yeah, baby. Der. Vi kommer til at... Vi skal nok gemme nogle af de her stumper, tror jeg ikke? Der. Oh yeah. Og der. Og sidst... Sådan, vi har gjort det. Godt lavet, Kuki. Tak skal jeg alle sammen. Har vi gjort det nu? Så det... så kan vi... Læg den der der. Så kan vi tage den. Hvad står der? Der står ikke noget om, hvor vi skal lægge den hen. Så vi lægger den herover, hvor jeg altid lægger mine ting. Så skal vi unmount rear left light. Okay, så det er altid, alt det bag, vi skal af nu. Ikke noget problem. Den her skal af. Hvordan får den af? Ja. Den her skal af. Okay, vi skal have den her af. Den her skal af. Bomberen skal af. Oh yeah, sådan. Det kan være, at vi så kan komme ind til den der måske. I don't know. Den der, der. Oh yeah, der. Han har gjort det. Vi har gjort det i fællesskab. Skal vi tage den? Læg den herover. Den mandige bil. Den meget, meget mandige bil. Okay, så hvordan får vi det? Ah, der vi går. Press E to pick up. Den kan vi bare pille af, eller? Okay, fint. Fint. Den kan vi bare tage. Sådan der. Nej, vi har gjort det. Unscrew bed. Skal jeg love dig for, at vi skal unscrew den her bed nu, mand? Låser den. Vi har ikke, altså senere kommer også noget. Vi skal have sådan ting op på lift og sådan noget. Men der er vi slet ikke endnu.
Heldigvis skal vi gøre det. Undskyld. Jeg tror lige, der var et eller andet motoren, vi var ved at pille af her. Det skal vi ikke. Nej. Vi kan gøre det igennem. Nemt. Det er. Sådan. Det er, og så tror jeg, vi kan tage den nu, ja. Jeg mener. Transfer bed to storage in PC management transfer. Ja, hvordan gør... Okay, vi er tilbage igen. Og det her er muligvis den del, som kommer til at sidde allerbedst fast på bilen overhovedet. Der er flest skruer i overhovedet. Der er 32 skruer i. Prøv at tage. Check it out. Oh yeah. Den er Mandy med hvide bukser på. Det er en Mandy bil med hvide bukser lige nu. Så en mount roof rack. Det føler lidt, jeg har gjort. Så må jeg nok erkende spillet. Det mener jeg lidt, jeg har gjort. Mount roof rack. Sell old bed in peace. Mount roof rack. Det føler jeg lidt, jeg har gjort. Der må jeg bare sige. Den sidder der altså meget godt der. Det er jeg også. Remove roof rack has been mounted. Sell old bed in PC. Okay, så sælger vi den gamle. Det kan vi bare ikke bruge mere. Ingen problem. Så går vi ind i management. Jeg ved faktisk ikke helt, hvordan gør man det? Hvad står der? Sell old bed in PC. Part shop sell. Okay, så part shop sell. Er den så her? Er den der? Bare den. Vi sælger det hele. Vi sælger også det, jeg kommer til at købe en fejl. Den der. Sell. Alright. Hvad siger den så? Mount roof rack. Det føler jeg har gjort spil. Du har da set den siderne. Den skal nok også skrues på der. Den skal også skrues på der. Okay, det kan jeg godt se. Det ville være et problem, hvis den ikke var skruet på der. Fair nok, ikke også. Jeg er ikke mekaniker. Det er min første dag. Finish order. Nu er den bare væk. New order has been added. Jeg ville have taget et screenshot af den. Den tog mega fed ud med hvide bukser på. Okay, så orders. Highway to diesel. Body of the truck has no secrets for you, so it's time to get deep into the chassis. This time you will buy the lift and replace some parts from underneath the car. Confirm. Okay, så den har vi nu. Først skal vi buy lift and PC management upgrades. Oh yeah, vi skal have lift. Nej, jeg behøver ikke flere tutorials. Jeg har styr på det. Så vi kan købe en lift, koster 4.000. Jesus Christ. Ja, jeg er 100% sikker. Vi kommer til at løbe tør for penge på et eller andet tidspunkt. Gør vi? Har vi gjort det nu? Yes, sir. Så sker der noget, mand. Det er også lidt en mandig farve, men det er ikke helt, vel? Så hvad siger den så? Lift the car. I will do it. Her er så meget ting, der skal ske nu, mand. Hvad gør man med det? Det er. Gør man til et helt andet sted, gør man ikke? Open the door. Move lift down. No. Okay. Sådan, there we go. Sådan. Kan I se mig arbejde med biler? Oh yeah, ikke noget problem. Jeg skal bare sådan en her, så kan jeg sagtens. Sådan en open map and grocery scrapyard. Hvad mangler vi til den? Vi mangler et eller andet til den. Okay. Scrapyard. I'm gonna. Jeg tænker mig at finde alt muligt fedt til den nu. Vi køber stof. Der er noget til udstødning her, tror jeg. Og så er der den her dips, som kostede. De kostede ret mange penge der. Så gå ud fra, at vi har det nu. Put splash shield and catalyst on the yellow trailer. Go. Okay, det mener skulle nok mene. Det havde vi lige gjort. Okay, garage. There we go. Okay, så nu skal vi sætte de her dimser på nedenunder. Får vi så lov til at køre den snart? Hva? Jeg kunne godt tænke mig at få lov til at køre den, må nok sige spil. Hvor ender de så hen? Åh, de ender selvfølgelig op på traileren. Det er klart. Så nu siger den unscrew and unmount right wheel. Det er jo det her hjul. Front wheel. Det er det her hjul. Okay, så den skal vi jo... Okay. Ikke noget problem. Gør vi sådan den her. Er I klar? Den er altså meget smart, den her. Jeg føler ikke, der er meget, man kan lave på sådan en bil, uden den her maskine her. Jeg føler, at den her, man bruger til det hele. Det er en lille smule smart. Jeg lover, at der er blevet foretaget reparationer på den nu. Nu skal vi sætte front right rotor splash. Er det dig? Front right rotor splash. Den skal vi sætte på nu. Okay, så det er den, vi har hentet ud på vores, ude på skrammelpladsen. Gud fra, vi bare gør sådan der. Skal den skrues i det, eller? I remember nothing. Jeg har skilt den ad, men jeg kan ikke huske, hvordan jeg skilt den ad præcis. Nu prøver vi bare. Nu sætter vi den her på. Jeg har ikke lyst til at køre den bagefter. Jeg ser på, det hele bare falder fra hinanden, mand. Okay, sådan der. Hvad siger den? Mountain screw front right rotor disc. Det må så være... Den her? Front right rotor... Den tror jeg ikke skulle skrues fast. Den tror jeg bare sad fast. Sådan der. Mountain screw front right brake. Den skal til gengæld sættes fast. Det kan vi huske. Det er... Jeg er skilt ad. Må jeg også kunne samle det igen, ikke også? Sådan der. Oh yeah. Sådan der. Okay. Den skal nok komme til at køre fint, den her bil. Han bliver glad for den. Jeg har lyst til at male den. Hvad siger den så? Mountain screw front right wheel support. Hvad er den der? Hallo? Hvad er den der? Der er mange skruer i det her. Ikke også? Det er det. Hallo?
skal nok ikke kaste med den, vel? Der. Prøv så lige skrue, der du. Jesus Christ. Okay. Jeg håber lidt, det er sådan noget med skills også, så man kan level den her skill op, så man kan skrue hurtigere. Det tror jeg altid vil være lidt smart her. Sådan der. Ja, hvad siger den så? Mountain screw front run wheel. Se, right front wheel. Sådan der. Der. Jeg tror også, vi kan sætte den her på med det samme. Der, og så bare skrue på, ikke? Så bare... Ja, sådan der. Det er jo ikke gjort. Okay, 5 skruer her. Og så har vi den. Så har vi gjort det. Vi har gjort noget i hvert fald. Jeg ved ikke, om vi har gjort det hele. Men vi har gjort noget i så fald. Sådan der. Vi har skruet 100 bolde nu. Vi fik lige en achievement. Det ved jeg ikke, om kommer med i videoen. Jeg kan ikke se på, den optager det. Men vi har skruet 100 bolde alle sammen. Oh my god. Left exhaust catalyst. Så skal vi nok have den lidt højere op igen. Det er... Hvad er left exhaust catalyst? Det er noget med udstødning. Af dig? Unscrew exhaust muffler. Er det lyddæmperen? Katalysatoren er... der! Godt. Unscrew exhaust catalyst. Unmount left exhaust catalyst. Det var det ikke. Så okay, så der er to udstødninger her. Det her, det må være den venstre. Ikke også? Jo, det her, den her ned. Det er den her ned. Det er den her ned. Exhaust pipe. No. Det er exhaust catalyst. There we go. Er der flere? Hvad det? Ej, der kan ikke. Der må sidde fast med flere skruer. Det kan ikke være rigtigt. Gør vi sådan her. Sådan her. Så burde vi kunne se kun den, mener jeg. Unscrew. Det er. Bare ikke den falder ned og får den i hovedet lige nu. Det er også, ikke også? Ja, har vi gjort det? Okay, jeg tror, vi har gjort det. Vi har gjort det. Væk med dig. Så kan vi sætte den anden på. Så vi fikser den. Det er mere sådan noget bilreparation, det her. Jeg ved ikke helt, jeg tror, det er meningen, at det er sådan et spil, hvor vi skal købe biler billigt og fikse dem op, og så sælge dem dyrt. Det tror jeg. Jeg ved det altid ikke. Nu prøver vi lige at sætte den her på igen. Det er, har vi så gjort det nu? Buy 4 new big tires. Okay, yeah, I'm gonna 4 nye store dem. Buy tires, big tires. Hvad er big tires her? Offroad tires eller sports tires? Er det det samme eller? Jeg tror jeg kan købe alle dem der ligesom er markeret her. Ah, det er big her. Tire any vehicle. Okay, så vi kører dem her. Alright, fair enough. Kører dem her. Alright, så tror jeg vi er skridt nærmere en monster truck her. For de er pænt meget større dem her. Lower the car. Kan vi ikke få lov til at køre i den? Please spil. Lad mig prøve den bil. Eller få en anden til at prøve den, eftersom jeg har pillet ved bremserne lige nu. Så kan godt være, det ikke er smart at køre i den. Jeg tør ikke love noget, vel? Jeg har pillet ved bremserne. Sådan der. Transfer car to the decals shop. Oh yeah. Skal vi klistermærke på den nu? Så går vi bare herind. Der. Management. Transfer. Så går vi til decals der. Slot A. Nej. Og garage. Så klikker vi på den først. Vi klikker på den først. Går til decals. Der. Transfer her. Og så er den der, ikke også? Så er den der. Nej. Så kan vi sige... Go Deagles shop and place 5 hot rod Deagles. Oh yeah. Deagles er der. Så Deagles, det er sådan nogle klistermærker, man sætter på, ikke også? Som man åbenbart... Det ved jeg ikke, om man gør ved. Jeg har aldrig haft klistermærker på min bil. Det er løgn. Jeg havde fartstriber på en af mine biler i gamle dage. Jeg havde fartstriber på. Den var mega fed. Vi har gjort det. Jeg skal ikke sige, at den ikke er fed. Den er... Okay, den er ikke så fed, som jeg havde håbet på. Men der er kommet klistermærke på der. Klistermærke på D'er. Der skulle også være i toppen. Yeah, og så mente jeg også, at jeg puttede et på den her. Der er så muligvis fejl, ikke også? Men vi har gjort det. Vi er klar til finish the order. Så jeg ved ikke helt, om vi skal lave mere af det her spil. Jeg har en idé om, at vi skal ud og køre race og sådan noget, og så få nogle fans. Lige her nu har vi 306 fans. Ingen om, hvad det kommer til at betyde. Men hvis I godt kunne lide videoen, kan I vise det super dem. Jeg gør like-klampen på ved at trykke på den. Og så håber jeg bare helt vildt meget, vi ses i næste video. We are